cherry, marinade, olie, cherry, limesaft, salt, peber, masser af hvidløg og masser af krydderurter. Hvor mange kilo skal der til for et? 30 kilo muslinge kød. Og så alle de grøntsager, der kan være i et stort køleskab. Og i år, der har jeg kogt perlebyg til at putte i os. Er det en opskrift, som du har henne i et pengeskab? Jeps. Det er det. Nej, den er jeg også på havnen i dag. Det var egentlig, jeg lavede den sidste år for at lave noget nyt, det har været. En orientalsk karrysuppe med muslinger de andre år. Og så synes jeg, der skulle noget nyt til. Og så, sidste år blev det egentlig sådan noget med, det kunne nok godt smage godt sammen med det, og det kunne nok også godt smage godt. Og så endte med det her. Og jeg synes egentlig, vi har fået meget ros for den. Vi har kørt den som forret i restauranten sidste sommer. 30 kilo, hvor mange smagsprøver kan du lige ud af det? Det ved jeg ikke. Kan der blive et par tusind? Hvor mange år har Starthotellet været med i Sydsvæk? Vi har vel været med i det siden 2005, tror jeg. Så er det op til dyrlæge højde der. Det vil sige, du har så ikke selv været med til muslinger, der var sigende? Jeg tror, jeg har været med til det én gang. Så har jeg arbejdet siden. Men det er jo så godt, det giver noget til alle på øen, når man laver sådan et projekt. Er der nogen, som er kommet rejsende til, som er overnatter her? Ja, jeg tror, jeg har afvist 50 værelser eller sådan noget. 50 værelser? Jeg tror, jeg har lejet 50 værelser i dag. Og ja, restauranten er fuld hver aften eller om aftenen også, når folk har været på havnen. Har du indtryk af, om det er nogen, der har tilknyttet til kurer, der kommer, eller er det turister? Jeg tror, det er turister. Nej, der er nok også nogen, der har sommerhus over og sådan noget, men så tror jeg, det er... Sidste år havde vi nogen til at bo, og de kommer hvert år. 6 gutter, som skal op og hygge sig sådan en weekend her. Ja. Så... Og så tror jeg, det er folk, som har hørt om det, og folk, som måske har været her på en næste uge, og så vil have op igen til det. Prøv lige at se mig farven. Hvor mange mennesker kommer til? Det er det, jeg er spændt på.
sådan set bare til, man er lyst på, at det kommer i havnen. Ja. Det plejer jo, hvad det er på det stykke. Det får vi se. Jo, det er rødt. Det kommer.